Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Tine Maria. Rigtig godt nytår. Det har virkelig været det langsomste og hurtigste år, jeg længe har haft. I kan nok høre, min stemme er lige til den mørke side i dag. Den er lidt raspy. Den er sådan lidt dyb, sådan lidt bass-agtig. Okay. Der var en rigtig sød følger, der mindte mig på, at sidste år, den 4. februar, der uploadede jeg den her video, som hedder Jeg betalte 3 synske for nettet til at spå min fremtid. Det var rigtig, rigtig, rigtig interessant, og jeg tænker da, at vi gør det igen i år. Jeg har altid synes, at sådan noget spåkone noget, der har været værre hejs. Jeg har aldrig rigtig forstået det. Det er ikke, fordi jeg ikke vil, det er bare fordi, at det er bare så fluffy. I dag tænkte jeg, at vi lige skulle tage et kig på den her video og lige se, hvilke ting, som de her spåmennesker, de har haft ret i. Og hvilke ting, de måske ikke har haft så ret. Ej, der er en mand med en virkelig sød hund. No. På med headphones. Jeg har altid mine høretelefoner på sådan her, fordi jeg bryder mig ikke om, hvad hvis der kommer en eller anden mor der bagfra, så hører jeg dem ikke komme. Er der andre, der går sådan her med deres høretelefoner? Jeg gør det hele tiden. Lad os starte. Den her video har været længe ventet. Jeg har lovet jer noget og ikke leveret. Det gør jeg også stadig. Altså, det er ikke noget nyt. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad fuck der foregår i mit liv lige for tiden. Same. Det der med at sige, at man kan se andre folks fremtid og sådan noget, det er mig meget fjern. Ja, and that is on psychics. Jeg synes bare, det er lidt løgn. Skal nogen, der kommer til at have mig nu? Hun siger, at hun er en person, der kan læse folks tanker. Ja, og for $15, der får man 500 ord skrevet, hvor hun læser mine tanker. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det med det. Men altså ærligt, det er jo også fucking mærkeligt. Hvordan kan det være, at jeg ikke kan finde the one, hvis jeg selv skulle svare til det, fordi jeg er dybt kredsen? Det er på en måde en lille smule trick question, fordi at jeg går ikke op i at finde the one. Gør du ikke? Tine, vi skal lige have snak. Jeg tror egentlig altid lidt, jeg har gået op i at finde the one, men jeg tror mere end det der faktum, at jeg tror ikke på, at der findes en the one. Jeg tror på, at der findes mange the one. Altså, jeg har altid synes, det var mening med det, og sådan der at finde en partner, en livspartner. Ikke jeg også. Det er ikke bare sådan der at få sig et liv og sådan noget. Ja, fordi sådan et har jeg ikke i forvejen. Jeg føler, jeg sidder fast og lidt tabt i min karriere. Hvad skal jeg gøre for at komme tilbage på den rigtige sti? Det er meget sandt, egentlig. Jeg føler lidt sådan, at nogle gange kan det godt blive lidt meningsløst. Noget af det, man laver, det tror jeg, alle føler. Så det kan være, andre at skulle bruge det tip. Det er faktisk sygt nok, at jeg havde det spørgsmål. Det er mega sjovt, at jeg bare har følt mig sådan helt tabt og sådan lidt meningsløst omkring sådan YouTube, fordi det har jeg slet ikke mere. De siger, at de skal have navnet på en person, som jeg godt vil vide, hvad de tænker om mig. Jeg ved ikke rigtigt, hvem det skulle forestille at være. Nu er jeg nødt til at finde ud af, om jeg vil have noget gossip for en eller anden, jeg ikke kan lide. Eller en eller anden, der engang har droppet mig eller et eller andet, og finde ud af, hvorfor. Det kunne måske være en god idé. I må ikke vide, hvad jeg har skrevet. Ej, jeg kan godt huske, hvilket navn jeg skrev her. Han har aldrig sådan været interesseret i noget andet end at skrive, tror jeg. Jeg ved det virkelig ikke. Og han sådan har lidt taget kontakt til mig siden. Og det har hele bare været sådan lidt underligt. Jeg kan slet ikke huske, hvad hun svarede. Det gør mig lidt til at finde ud af. I hvert fald, det der er vigtigst for jer at vide, det er, at jeg har fået alle svarene fra alle de synske. Jeg er spændt på at finde ud af, om de overhovedet har svaret på de spørgsmål, eller om de bare sådan har givet mig råd-agtigt, fordi at mange af de der spørgsmål, de leder bare op til sådan, det her, det er noget, du skal gøre-agtigt, I ved. Det er også det, jeg synes, der er lidt mærkeligt, at man skulle sådan stille spørgsmål, som sådan lidt ind til et råd. Man må ikke bare sådan stille ja-nej-spørgsmål. Altså, så kan du jo bare skrive alt muligt pis til mig, og jeg kan ikke vide, om du lyver. Psychic Bunny, det var hende, der sagde, at hun kunne læse andres tanker. Så lad os lige se, hvad hun har sagt til det. Hun skriver her: Not really wanting to invest myself in Tine right now. Not caring very much about Tine. I don't really see the longevity between Tine and I. Wanting to end things with Tine. Det er faktisk virkelig sjovt, fordi jeg skrev jo bare et navn. Jeg skrev jo ikke, at vi havde været en flirt eller noget, så hun var jo sådan rimelig spot on. Han kunne godt sådan lide at snakke med mig, men han gad ikke, at være sådan der, Tine! Og det er jo sådan, man skal være, når man er sammen med mig. Watching Tine through online means looking at her quickly and moving on? Spørgsmålstegn. I'm not really being too serious with Tine. Tine is attractive. Og så har hun skrevet hair. Det er faktisk sjovt, at hun skrev det. Da det var, jeg sådan begyndte at snakke med ham, der havde jeg langt brun hår. Og da hun skrev det her, der har jeg jo fået blond hår, så det kan måske handle noget om, at han synes, det er flot med mit nye hår. Too focused on work and responsibilities and not enough effort towards Tine.
Og det var fucking sandt, det er. Jeg ved ikke, hvordan det fucking fungerer, at hun kan læse en eller andens tanker blot ved at få hans navn. Det er så sandt. Tina seems pretty calm right now. Not sure if Tina is content with me. Det der, det var nok det mærkeligste, jeg nogensinde brød. Sådan som min opfattelse er det hele vejen. Han var bare typen, der sådan var meget fokuseret på sit eget, og glemte rigtig meget at svare. Og skrev til mig, om jeg ikke ville ses, og så ikke rigtig gøre mere. Det var en mærkelig reading, fordi det passede rimelig godt. Du kunne have været min bedste ven. Hun gætter sig frem til, det er en flirt. Jeg synes, det er mega mindblowing. Hun var egentlig ret god, hende her. Your desire to find the one is very strong. Even as you see others who have found or seemingly having found the one for them, it doesn't seem fair as you feel you have the qualities physically, intellectually and psychologically to attract the one who will love you, be faithful and loyal to you. Altså, at finde the one er ikke rigtig en stor desire. Jeg vil da godt have en kæreste. Det skal jeg da ikke lægge skjult på, men altså... Og så tror jeg, hun hentede til, at jeg synes, det er unfair, at andre får en kæreste, hvilket... det er vel egentlig meget rigtigt. Jeg vil ikke gå så langt og sige, det er unfair, men det kunne da være rart, at det engang kom i min retning. Grunden til, at jeg siger det der, ikke? Og jeg tror rigtig meget, det er fordi, at i det moment, der var jeg så fokuseret på bare selv at få det bedre, fordi... Jeg havde det sådan rimelig svært og sådan noget. Og sådan, det er jo ikke bare en ting, der bare ændrer sig, sådan, hvad man ligesom anser som mening med livet. Det har jo altid synes, at det er sådan, at jeg vil gerne have en familie, jeg vil gerne have en husband og måske børn, men jeg kan ikke sige noget. Don't expect me to know this already. Og det går ud til dig, morfar. Stop med at plage om børnebørn. Bare for sjov. Man er ikke helt. You devote a lot of your energy in thinking about being lonely and even sometimes feel depressed or down about it. This state of mind is stronger than that of having the one. Det tror jeg faktisk hun har rimelig ret i. When you're firm in what you want in a mate, you will meet people, and when you do, you will have to be willing to say no if they do not fill your criteria. No longer accept someone just so you don't have to be alone. Ah, nu synes jeg lige. Hvis der er noget, mine venner ved om mig, så er det, at jeg er ultrakræsen. Jeg har aldrig nogensinde været typen, der bare tiltrækker folk, fordi jeg ikke har lyst til at være selv. Jeg er ikke sådan en tryghedsperson, fordi jeg finder mere tryghed i mig selv, og mindre tryghed i at være sammen med andre, faktisk. Right now, emotions are leading the way in your life. True. Even if you do not feel your emotions are a part of the problem, they are. Lige nu føler jeg, at mine følelser er problemet. Altså, jeg følte ikke rigtigt, at jeg havde noget liv, der kunne blive styret af mine følelser, for det på det tidspunkt, der... Som sagt, havde jeg ikke noget liv. Jeg er en krebs, selvfølgelig. Det er stjernernes skyld. Igen har hun ikke rigtig ret. Scam. Jeg er virkelig ikke særlig vild med hendes reading, men så siden af er den altså ikke. Once you begin the change stated here, you will experience a shift, especially in your romantic life, within 2 months. Lad os se, om 2 måneder. Hvad skete der i mit liv der? April. Oh my god. Jeg tror faktisk ikke, det er helt ved siden af. Jeg begyndte at snakke med en, men det var omkring sådan midten af maj-agtig. Hun siger, i løbet af 2 måneder, og jeg filmede den i slutningen af januar. Men det var ikke noget seriøst eller noget. Det var sådan rimelig low-key, men det blev ikke sådan noget. Most of the time, there will be some jealousy against you and without reason. Jeg er ikke engang sjov. Altså, jeg har ikke noget, som der er andre, der gør mig her, tror jeg. Det er ikke rigtig en opfattelse, jeg har, at der er nogen, der render rundt af jaloux. Jeg har i hele 2020 på intet tidspunkt oplevet, at der var en person, der var jaloux på mig i sådan arbejdsrelationer. Det kan selvfølgelig være, der en eller anden, der bare har siddet, du ved, i stillhed og bare sådan hadet mig lidt. Jeg føler seriøst altså også, at de fleste mennesker omringer mig med, er legit nok og ikke sådan nogen... Jeg ved ikke, hvad det var. Lad os bare komme videre. Speak up for yourself. Be heard and seen when necessary. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg skulle speak up, fordi jeg er min egen chef. Jeg tror ikke helt, hun er fanget med sine spirituelle venner, at jeg er selvstændig. Ej, men det var rigtigt. Others will respect you more and on higher levels. They will seek your advice and trust that you're not sitting in judgment. You will be appreciated. Tak! I just want to feel appreciated. Den sidste hedder Luna Moon 98. Og lad os se, hvad hun siger. Hende her føler jeg var den, der var mest sådan... Hvilket ord det led efter? On point. Altså, hun havde mest ret. Ja, det er det, jeg mener. I firstly got from the spirits that you're currently better off without a partner. I did get if you were in a relationship right now, you would be really stressed out about it.
Det, der også bliver sagt her, det er virkelig, virkelig rigtigt. Jeg har aldrig nogensinde sådan været til lægen med det, men jeg er rimelig sikker på, at jeg var nede med stress eller noget vinterdepression. Jeg kunne i hvert fald i den tid slet ikke engang komme op af sengen. Jeg kunne ikke gå i bad. Jeg kunne ingenting. Altså, hvis jeg så var igennem den periode, mens jeg var i et forhold, jeg ville slet ikke kunne magte det. The spirit guides did advise that it's better for you to get in a relationship only when you've figured out about your life. I did pick up that you will find the one by the end of this year. Ej. Altså, okay. Jeg har været sådan lidt stille og rolig omkring det. Jeg vil ikke dele for meget, og det vil jeg stadig ikke. Men jeg har siden august ses med en. Vi er ikke kærester. Vi tager det bare lidt stille og roligt, især hvor det bevæger sig hen og de her ting. Det er bare virkelig utroligt. Det øjeblik, jeg hørte det der, der var jeg bare sådan... På det tidspunkt havde jeg været single så lang tid, så var jeg bare sådan lidt, hvad er sandsynligheden for, at jeg finder en i slutningen af året? Og jo længere og længere vi kom ind i året, og det bare viste sig, at der er bare corona, pandemic, lockdown, nobody go outside, stranger danger og sådan noget der. Så følte jeg bare sådan, det kommer ikke til at ske, og så skete det alligevel. Nogle gange, der arbejder jeg bare imod alle mine dårlige odds, åbenbart. I do feel like you'll meet a guy you really like, he will also really like you too. Aww. I did see you guys will have some conflicts as well, but that's gonna be way further into the relationship. Fuck. Vi har allerede haft vores konflikter. Der er ikke noget forhold der uden konflikter, men det er faktisk gået rigtig godt. Det næste klip, der får jeg beskrevet, hvordan det ser ud, og det er jeg excited over. I saw light brown hair and blue eyes, pinky lips and light skin. I also saw him being tall. Yes. Sådan. The first letter of his name shall be with a K or J. Okay, han har ikke lyst brunt hår. Han er en høj fyr, han har altså røde læber, løs hud og sådan noget. Han starter ikke med K eller J. Den er lidt ved siden af. Ikke engang hans efternavn starter med K eller J. Han har brunt hår, det er bare, jeg vil selv sige, det er rimelig mørkebrunt. Jeg ved slet ikke, hvilken farve øjne han har. Hvilken farve er dine øjne? Okay. De blå øjne passer heller ikke, fordi at hans øjne er grønne. To be a more attractive person, personality-wise, I do feel like you need your own confidence. I'm picking up that you will have to be more self-confident. It's gonna be difficult to not care about what other people think or say. I do feel you do get nervous. Det er normalt, jeg tænker. I do feel if you're confident when you talk and not think so much before you say something, you'd get a lot of attention. I do sense you are depressed, but there's still a way out of it. You do overthink too much. I'm getting you will have everything set this year and won't really have to worry as much. I got anxiety was an issue you unconsciously fought against. Ja, det her det er nok det, jeg husker bedst fra den her video, fordi at, som jeg har sagt, så var jeg rimelig langt nede på det tidspunkt. Jeg tror egentlig bare, at der var en, der kunne sige, du ser ked af det ud, og så ville jeg begynde at græde, ikke? Ramte mig ret meget, for det var sådan rimelig spot on. Jeg var ret nervøs. Jeg tænkte rigtig, rigtig meget over, når jeg sagde noget. I also saw you have trouble sleeping. Oh, den ramte bare helt vildt plet. Jeg har været væk et stykke tid for sociale medier og sådan noget. Fordi jeg går igennem noget. Ja. Ej, det gør lidt ondt at se faktisk, kan jeg godt mærke. Det er allesammen rigtigt. Der har været sådan en underliggende angst, der sådan, jeg er ikke god nok. Jeg holdt mig sygt meget tilbage, fordi jeg var sådan der, jeg kan ikke noget, jeg ved ikke, hvad jeg fucking skal. Det har altid fyldt meget igennem hele mit liv at være dødsangst. Og det var rigtig sådan på det her tidspunkt også. I takt med, at jeg fik det dårligt, så blussede nogle af de selvmordstanker og sådan noget, jeg har haft sådan tidligere i mit liv. Det langt tilbage, ikke? Men de blusser lidt op. Det var sådan lidt den eneste måde, jeg selv følte, jeg kunne bearbejde ting. Det er ikke en ting, jeg forventer, at nogen skal forstå det, eller ikke en ting, jeg skal være bekymret over, fordi jeg har det godt, og jeg ved også altid, at det bliver bedre. Men det er bare stadig en ting, jeg altid har haft problemer med, siden dengang jeg blev mobbet. Så der var en masse ting, der kørte rundt i hovedet, og jeg havde virkelig, altså jeg sov stort set kun om dagen, for jeg kunne ikke sove om natten. I also do spells in case you want to have some good luck brought to your life this year, even though this year is the year of luck. 2020 is definitely the year you. Oh, fuck, var det crazy. Det er bare rart at høre. Oh. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at 2020 har været mit år, det har mit år, når jeg er blevet nordjyde, eller hvad? 2020 har bestemt ikke været det år, jeg føler har været mest sådan, woohoo! Fordi altså, der er fandme sket meget. Min mormor gik bort kort tid efter, jeg lavede den her video faktisk. Jeg har også haft det rigtig godt, så på den måde kan man sige ja, men jeg vil ikke kalde det sådan mit år. Shit, en omgang. Det var i hvert fald en helt vildt god oplevelse, og jeg føler selv, at jeg har lært lidt også. Jeg ved ikke ret meget om det at være synsk, og jeg ved ikke, om der måske kan være nogle ting,
hvor man læser noget forkert. Det var virkelig interessant at lige sådan gense det. Jeg lige sat mig tilbage i, hvordan mit år har været. Det har været rigtig sådan her. Hvem har ikke haft det sådan i 2020, føler jeg? Jeg vil rigtig, rigtig gerne lave en video mere som den her, hvor jeg betaler 3 for at spå min fremtid. Og så håber jeg, at jeg kan lave sådan en reaction til det, når det sådan er året der om igen. Hvis der var nogle af de her synske, som du har fundet interessant, så har jeg så skrevet deres navn ned i beskrivelsesboksen, og det er inde på Fiverr, jeg har fundet dem. Du skal have tusind tak, fordi at du så med i den her video. Husk at like den her video, hvis det er sådan, at du godt kunne lide den. Det kan godt være 2020, ikke lige præcis var mit år. Men lad os håbe, at 2021 bliver det. Vi ses i næste video. Hej hej!